Hej. Jeg vil prøve at vise dig, hvordan man kan knytte. Det er også det, man kalder for makramé i dag. Jeg klipper den sorte snor op, cirka 80 cm, og så folder jeg den på midten. Og så lader jeg den være en lykke her, som går rundt om. Det her det er altså midten af snoren. Og så tager jeg den bare herned, drejer den rundt nogle gange, for lige at holde den fast, og den er stram. Og så laver jeg sådan en hold fast lykke her. Så den er stram. Det skal være sådan, hvis der går en linedanser på den, så skal hun ikke komme ned og gå ned på jorden. Den skal blive heroppe, ikke? Så. Og det her, det er egentlig bare for, at du kan se, hvordan gør man, når man knytter. Og derfor har jeg valgt en ret kraftig en. Så det er tydeligere, hvad det er, jeg laver. Når så man har øvet sig, så kan det være, at man vil lave noget med noget tyndere. Se, den er noget tyndere. Og man kan få nogle, der er endnu tyndere. Man kan bruge faldskærmssnøre og nylonsnor i alle mulige forskellige farver. Men det er nemmere, når man skal begynde at lære det, at det er sådan en tykkere en. Så kan man se, hvad der sker hernede. Nu binder jeg den første knude, som bare er en almindelig knude. Og den binder jeg igen sådan, at det er cirka midten af snoren, jeg bruger. Og sætter den, så der lige er 2 cm her. Nu skal vi så til at knytte. Den her skal sidde fast, du skal stramme godt til. Så laver jeg sådan ligesom et firtal ud til siden, den er spids, og her har vi pinden i firtallet, og så er den spids der. Kan I se, det er ligesom et firtal der. Så den anden her, den skal over den her, men under den her, og trækkes igennem, og så skal man have dem herop til. Og så binder man til. Bum. Nu skal firtallet være til den anden side, altså spidsen til den side. Den her skal over den her, men under den der, og ind i det hul. Og så til firtal til den side, eller en lille vimpel, eller hvad man vil kalde det. Og den her skal over der, men under her og ind i hullet herover. Snorene skifter side hele tiden. Den snor, der er her til at starte med. Når jeg er færdig med at binde den næste knude, er det til den side der nu. Nu ligger den på vej herover, så skal den her over, op og gennem hullet. Og nu kommer den ud til den anden side. Men selvom snoren den skifter side, så skal dine hænder hele tiden være den højre hånd på den højre side, den venstre hånd på den venstre side. Nu laver jeg vimplen, eller firtallet, spidsen ud til siden der. Så tager jeg den her, går over der, under den sorte og op igennem hullet og binder til. Og man kan se, nu venter jeg lidt mere at binde den tæt her. Så kan man se, at den her bue, den går udenom og over og over. Den er over begge steder. Og i den anden side, der er den under der, og den er under her. Så kan jeg binde tæt. Det er sådan forskellige måder, man kan se, at det er rigtigt, det man gør. Snorene skifter hele tiden. Se, nu går den over her og der, og er under på den anden side. I virkeligheden er det jo bare råbåndsknob, man hele tiden binder. Så hvis man kan binde et råbåndsknob, så kan man også se, om man har gjort det rigtigt. Og så skal man bare hele tiden lave dem modsatte. Hvis man binder dem hele tiden til den samme side, så begynder, lige under der, så begynder armbåndet at sno sig. Så. Der tror jeg, der var noget, der gik galt.
den side. Sådan der. Sådan der. Ja, så er den rigtig. Til den side. Over, under og op igennem. Til den side. Over den, under her og op igennem. Til den side. Over, under og op. Nu sætter jeg den lige på speed det næste stykke tid. Så kan du måle med dit håndled, om den begynder at passe sådan nogenlunde. Du kan sådan trille, og der skal være et stykke, hvor du ikke har armbånd på, for der skal være plads til, at man lige kan binde det. Det kan være, at jeg lige skal tage en mere her. Eller 2. Sådan der. Så den sidste, for ligesom at få dem til at holde fast, så binder jeg, uden at tage den der omkring, så binder jeg bare en knude nedenunder. Sådan der. Så lader jeg den være der. Når så jeg har bundet den her godt fast, så er jeg klar til at tage den af i den her ende. Det gør jeg først. Snurrer den ud. Og så kan jeg løfte den af der. Så er det meningen, flytter jeg lige det lille bræt. Jeg skal lige vise jer det lille bræt. Det er jo bare 2 søm, og der er cirka 20 cm imellem her. Og man skal binde, sådan at man knytter længst væk fra sig selv og imod sig selv. Og så er det vigtigt, at man strammer til, hver gang man har lavet en knude, så de kommer helt op og ligger ved siden af hinanden. Og så kan man kan lave forskellige afslutninger. Jeg synes, at den her afslutning, den er meget smart. Nu kan I se, her der ligger den knude, der stopper hernede bagved. Den ligger der. Og så kan man, jeg har gjort det her, så har jeg trukket en perle på de 2 snore her, har jeg taget en perle og trukket på. Jeg har brugt en nål og trækket først den tykkeste snor, og så den tyndeste snor, og så bandt jeg en knude. Og det samme til den anden side, tykkeste snor og tyndeste snor, og så trak jeg en knude. Og så kan man lukke det ved at putte perlen igennem. Perlen igennem den her lykke for enden. Og det må godt være lige lidt stramt, så den ikke smutter af sig selv. Og når man så har puttet den første igennem, så kan man putte den næste igennem. Og så har man et armbånd. Det synes jeg er smart.